De ting i hvert fald, jeg skulle have plads, så skulle du nye ting op. Men det her, det er jo en læreproces, hvor meget der skal læres. Det kan man kun lære ved faktisk gå ud og gøre det, gå igennem procedurerne, som Christian fortalte, og så se, om det faktisk fungerer. Og så tage de erfaringer, og herefter forhåbentlig så og så tage det med hjem, og så er det så næste skridt videre frem i det ene mål, og lige at få de alt for sig ud af nogle processer. Og så er der bygget op for det, og så skal man have sådan Det ser ud som om den har ramt for lang tid siden. Så det er bare spørgsmål. Og det var en fantastisk flyvning. Vi så Helix 1 starte med en vældig acceleration. Jeg var overrasket, det var sådan set missil mere end en løfteraket. Hun var opfløjet os i et par kilometers højde, mens vi hørte lydmursbraget. Jamen, det er ikke noget, man kan have ord for, og glæden er bare så enormt, fordi jeg kigger tilbage på startommen, og jeg indser, den er væk. Vi samler i data ind fra alle sider, og så kan vi bygge meget bedre raketter næste gang. Og det viser jo altså vores koncept med siloers. Vi skyder i midten og sætter varme fødder, og det er fint. Vi så en gigantisk nedslag fra boosteren på lang afstand her. Jamen altså, Christian, du må sige helt af. Det kan jeg bare sige. Det er fantastisk. Det er mig rigtig meget til at se ting i morgen. Nej. Meget det kommer til skæld. Jeg er udtrænet over at se, om opfarten gik som det skulle. Hvad siger du? Jeg siger, at
Vi har en raket, der skal flyve højt, og derfor er nødt til at brænde i lang tid. Og det kræver et system, vi er ved at udvikle, men som vi ikke havde klar til den her. Nemlig at vi aktivt styrer raketten. Den her var jo ikke en styret raket, men bare sådan finder. Så det er allerede konklusionen ikke. Det var vi i gang med at implementere sammen med DTU. Så DTU-drengene, de er meget vigtige nu. Det her sted og vores projekt kan blive en rigtig god træningslejr for ingeniører og studerende inden for de tekniske fag med ambitioner, der går lidt ud over næsetip. Og det her var en demonstration af konceptets sundhed af opsendelserne ind fra vand. At det kunne lykkes, det er det største i dag. Hvor højt den flyver, hvor langt den flyver og sådan noget, det gør ikke så meget, fordi vi lykkes med vores procedure. Systemet virker, og nu er vi klar, nu er vi ude på ruten, nu skal vi bare bygge raketter. Det er jo meningen, at du skal sidde inde i raketten i dag. Hvor meget tættere kom du på det i dag? Det er en fordobling. Det er faktisk et perfekt forløb, vi har haft med øvelsesturen sidste år, hvor den ikke tændte, og så den her, hvor den tænder. Men vi har recovery-problemer med faldskærmen og sådan noget. Det er ikke perfekt. Fordi træarmen, jamen, det gør så det her bedre. Vi er klar til at tage det næste skridt, og det er det bedste. Jeg tror godt, vi har set toppen af isbjerget af det her projekt, og med det der mener jeg også, at hvis man ser i dag, hvor mange partnere, der er involveret, hjemme med Marinehjemmeværnet, blandt andet også TV2, Vejbud og radarfirmaer og hvad der ellers har været. Det er en kæmpe sammenslutning af så mange virksomheder, så mange interessegrupper, folk der er interesseret i det her, så det kan egentlig kun vokse. Det er på grund af glæde og sjov og lege og prøve noget nyt og trykke konkurrencer. Og der er så mange folk involveret, og det kan kun udvikle sig i bare, det er opad. Jeg havde ikke lyst til at smide det hele, efter det blev fuset sidste år. Nej. Det er de ting, som man arbejder på, når man laver det her. Jeg var også klar til at blive endnu mere fuserfyrende igen et år til, hvis det var det krævede. Altså, vi arbejder over på det her, og det skal nok lykkes. Og i dag der er vi kommet, som Peter har sagt, de største skridt. Altså bare det, nu er vi kommet over den gyldne grænse. Vi har fået noget i luften, og det er unikt. Uanset det, om det var 2 km eller 10 eller 15, eller hvad der er sket, eller rumskib eller livet, og manden derinde er død, så har der en succes. Så jeg har svært med at sætte ord på så meget mere. Det er alt det, jeg havde lavet tidligere, det er væk og erstattet af kilden. Det kan altså, det er jo bare skønt. Det vi kan lære, det er, at vi kører cirka lidt af samme vej som alle andre. Historisk tog det nogle forsøg at få V2-raketten til at virke som den første, og det tog nogle forsøg at få den sidste nye, der blev udviklet, der hedder Falcon 9 op og virke. Man havde mindre den første tid. Vi arbejder stille og roligt ned ad den rigtige vej. Nu er vi i luften, og vi har al infrastrukturen klar. Vi har en startramme, der fungerer og overlever det her, og vi har et skydefelt, der fungerer, en range safety struktur, der fungerer. Vi så jo, at skibene, der kom ind i området, kunne blive afvist, og samarbejdet med Marinehjemmeværnet omkring den opgave det er ganske enkelt sådan, at der er ikke nogen andre end flådestyrker, der kan løse det. Det er det, jeg har lært af det her. Men jeg kan forstå på jer, at det egentlige arbejde nærmest ligger foran jer nu. Altså der venter jeg et kæmpe stor mission stadigvæk. Hvad er det næste? Jeg vil sammenligne det med, hvis man nu løbetræner. Så løbetræner man ikke masse, så en dag så er man klar til en maraton. Og nu er vi klar. Nu er vi ude på ruten. Nu har vi kommet over det fundamentale der, at bygge værkstedet og bygge startrampen og finde ud af, hvordan gør man det her. Og vi har lige sendt en raket op, som er, siger og skriver, 500 gange større end amatører normalt gør. Det er dog et skridt. Og så skal vi nok få den til at flyve pændere næste gang. Med flere gadgets og mere spændende teknologi. Sidst med det meste, hvordan er det at være verdens første rumamatør sammen med selvfølgelig Frank Winston, der har sendt en raket op, sin egen raket? En gudsgave. Det her arbejde her, først og fremmest ikke på grund af raketten, men på grund af drengene, på grund af vores samarbejde, vores kammeratskab, vores faglige gensidige respekt. Det er fantastisk. Det her det er produktet af teamwork.